Mange børn kan ikke styre deres blære eller deres tarm. På et fodboldhold er der måske 2 eller 3. De tisser eller har afføring i bukserne eller i sengen på pinlige tidspunkter. Flere end 50.000 danske børn lider af inkontinens. Inkontinens er hæmmende for barnets udvikling, trivsel og selvværd. Forældrene får ofte at vide, at det går nok over med tiden, eller det, der er endnu værre, at det skyldes psykiske faktorer eller mangel på vilje. Det gør, at mange børn og deres forældre bebrejder sig selv for noget, hvortil der findes både en naturlig forklaring og flere praktiske løsninger. Men på grund af de mange tabuer og myter er inkontinens et problem, som mange børn må leve med i flere år. Inkontinens er sådan fagligt set egentlig ikke en sygdom som sådan, men det er praktisk at betragte som værende en sygdom, og det gør vi også. Men sygdom forstået på den måde, det er en række symptomer, der er udløst af forskellige årsager, fysiologiske årsager, som vi så går ind specifikt og behandler hos den enkelte, der kommer hos os. Og det er egentlig ligegyldigt, om inkontinensen er i forhold til afføringsinkontinensproblemer eller i forhold til vandladningsproblemer, så betragter vi det som et symptom på noget, og som vi for nemheds skyld kalder sygdom. Jeg hedder Pelle, jeg er 21 år. Jeg bor i en lejlighed sammen med min kæreste i Høje Taastrup og arbejder i en fritidsklub, hvor vi har børn fra 9 til 17 år. Og så jeg har haft afføringsinkontinens fra da jeg var 5 til jeg blev 14. Pelles historie er et skræmmende eksempel på, hvor galt det kan gå for et barn med inkontinens. Det, som blot skulle have været et kortvarigt og forbigående problem, blev i kraft af manglende behandling og ikke mindst myter og fordomme hos fagfolk til et nærmest uoverskueligt problem, der skulle komme til at præge hele hans barndom. Pelles problemer startede, da han var omkring 3 år. Han gik i børnehave på det tidspunkt, og vi begyndte at lægge mærke til, at en gang imellem, når han kom hjem, så var hans underbukser beskidte. Og det var sådan en bremsespor, der var i de der bukser. Det var ikke noget, vi tog særlig alvorligt. Så var der en gang, hvor han havde været med en kammerat hjemme, og hvor han blev sendt hjem fra den der kammerat, og så havde han sine underbukser med i sådan en plastikpose med en solid knude på. Og det var sådan helt tydeligt, at han blev sendt hjem, ikke? Fordi at, det var bare for ulækkert. Og så begyndte vi at snakke om, at jamen, der var egentlig meget tit, at det gik galt for Pelle, sådan med, at der kom sådan lidt afføring i bukserne. Afføringsinkontinens, det er en betegnelse for en meget bred gruppe af sygdomme, som består i, at et barn ikke kan holde på sin afføring i en alder, hvor det egentlig burde have styr på det. Og vi taler om, at det er en tilstand eller en sygdom, når barnet er mere end 5 år gammelt. Og den form for afføringsinkontinens, det kan være meget varierende i forhold til, hvor meget afføring er det barnet ikke kan, eller har som uheld. Det kan være små klatter, det kan være et bremsestreger, som er lidt mere udtalte, end familien synes er acceptabelt. Og så kan det være til, at der kommer en hel afføring i bukserne på et barn, som ikke når at gøre noget ved det. Og så gik vi til læge med ham, ikke? Og ja, vi var bekymrede, ikke? Fordi vi synes, at det skete. Det skete måske sådan en gang om ugen, eller en gang mellem 2 gange om ugen, eller sådan noget. Ikke særlig meget, men altså nok til, at han lugtede. Og lægen sagde, at det synes hun ikke var noget særligt. Altså, han var jo ikke ret gammel, så vi skulle bare vente og se, om ikke det gik over. Og så gik der et godt stykke tid. Måske er der gået et år eller sådan noget. Og i den periode, der var det sådan op og ned, ikke? Altså, der var nogle perioder, hvor det var markant, og så var der nogle andre perioder, hvor der egentlig ikke var noget. Og så på et tidspunkt, så blev det så massivt igen. Så vi gik til læge igen med det her problem. Og så synes hun, at så måtte vi hellere snakke med en psykolog.
Det har jo i mange år været sådan, at inkontinens hos børn ikke har været betragtet som sygdom, heller ikke af fagfolk. Og det har ikke figureret på universiteterne og i indholdet i lægers uddannelse heller. Så der har været en lang generation af læger, som ikke har været opdraget til at betragte det her som sygdomme med fysiske forklaringer. Og det smitter af stadigvæk, og der har været den her dårlige forståelse af, hvad mekanismerne var, og så har man, tror jeg, en tendens til at så negligerer man det lidt, og har måske en alternativ forklaring, som at det kunne være psykologisk. Som så mange før blev Pelle henvist til psykolog. Myten om, at inkontinens hos børn, især afføringsinkontinens, skyldes psykiske årsager, har floreret blandt fagfolk i årevis. Så meget, at familier med børn med inkontinens oftest accepterer den psykiske tilgangsvinkel som den rigtige løsning. Han prøvede så at tale med os om vi var jo lige blevet skilt, ikke? Altså havde det noget med det at gøre? Det mente vi egentlig ikke, det havde. Altså, vi havde en meget uproblematisk skilsmisse, og vi blev ved med at bo i samme hus, og der var ikke nogen børn, der blev delt, og Pelles problemer var faktisk også startet før vi blev skilt. Så vi kunne ikke sådan rigtig se den der sammenhæng. Så prøvede han at give os nogle råd om sådan at prøve at snakke med Pelle om at lave sådan et eller andet fjendebillede i forhold til den der afføring. Altså lave sådan en eller anden superheltehistorie, hvor det var ham, der var helten, og lorten i tarmen, der var skurken, og så skulle han sådan blive sådan lidt mere bevidst om sådan det der med at have afføring og sidde på toilettet og sådan nogle ting. Og hans mening er så også, at den er psykisk, og begynder så derefter at behandle mig med en hel del forskellige mentale øvelser, som der var meget specielle. Blandt andet det her koncept, der hedder holding, eller holdeture, som man kaldte det, der handler om, at forældrene skal holde barnet nede, og barnet skal kæmpe sig ud og bande og sovle og hive hår ud og slå og alt, hvad det overhovedet kan, for at komme af med aggressioner. Fordi at man dermed tager udgangspunkt fra, at barnet gør det, har afføringsinkontinens på grund af simpelthen at vil trodse sine forældre, er sure på sine forældre, har nogle aggressioner, det skal af med. Det hjælper ingenting. Det var meget svært altså at køre sådan et program med en dreng på den alder der. Altså han blev hurtigt træt af det, og han gad det ikke rigtigt, og vi fik aldrig sådan rigtig en oplevelse af, at det hjalp noget særligt, det der. En anden metode, han brugte, var for eksempel, at jeg skulle i hans øjne have lukket mig inde i et tårn over for mine forældre, og skulle så lukke dem ind, sådan, så de kunne hjælpe mig ved at kaste en gylden nøgle ud til dem, hvilket igen var et i mine øjne mærkværdigt forsøg, som der ikke ledte til noget som helst. Alle de her forsøg og øvelser og den slags var selvfølgelig enormt forvirrende for både mig og især for mine forældre, fordi jeg var stadig ikke så gammel på tidspunktet og fulgte ligesom bare lidt med. Jamen, jeg oplevede det som om, at så gik han rundt og lugtede skolen. Jeg prøvede at give ham nogle underbukser med og nogle poser og sådan noget, sådan, så han kunne skifte, men det havde han ikke rigtig lyst til. Så jeg synes egentlig, at han sejlede da meget sin egen sø. Altså. For et barn med afføringsinkontinens er skolen ikke ligefrem det nemmeste sted at være. Problemet er svært at skjule over for klassekammeraterne, og barnet kan nemt komme til at stå alene med noget, som mange lærere har svært ved at forholde sig til. Selve emnet om inkontinens er jo forfærdeligt tabubelagt, og det skyldes jo selvfølgelig i vores kultur. Der er det så noget, som man i al diskretion selv sørger for, så snart man er stor nok. Og det er jo forskellige alder, børnene har, men det er jo også sandt, at man forventer, at når et barn når sådan 4 års alderen, måske 5, så skulle de meget gerne kunne klare enhver form for toiletbesøg selv. De værste, synes jeg også selv, det er dem, som er afføringsinkontinente. Det er altså anstrengende, ikke? For det er simpelthen på grund af lugten. Det er rent fysisk et vanskeligt problem, men det er jo bare sådan, det er.
Det er anderledes med andres børn, end det er med ens egne. Det er der ingen som helst tvivl om. Og så må det er nok også meget forskelligt, hvad man selv kan holde ud på en eller anden måde. Men det betyder jo ikke, at problemet skal jo løses. Så man bliver nødt til at finde ud af det. Og hvis ikke man kan få en lærer til at gøre det, så bliver man jo nødt til at få en eller anden person til det. Og det må man løse på skolerne, fordi det skal løses. Det kan ikke være barnets eget problem. Pelle var tæt på at komme i puberteten, og han havde nogle forfærdelige problemer med, at han lugtede af lort, og at han blev udgrænset alle steder fra. Og så sad vi der og tegnede billeder af, hvordan vores familietræer var og sådan noget, og vi synes simpelthen ikke, at det rykkede overhovedet. Pelle havde nu haft afføringsinkontinens i 7 år. Gentagende henvendelser til lægerne og sygehuset gjorde, at familien fik at vide, at der var tale om et psykisk problem. Man var enige om, at Pelle havde svært ved at styre sin afføring, og man kaldte hans tilstand for enkoprese. Begrebet enkoprese dækker også afføringsinkontinens. Begrebet stammer fra en periode, hvor man var i den klare overbevisning, at afføringsinkontinens var et psykisk eller psykiatrisk fænomen. Og derfor har man i dag forladt begrebet, fordi i dag ved vi, at langt hovedparten af børn med afføringsinkontinens har en underliggende tilstand, langt oftest forstoppelse, og derfor er det ikke fair at give dem en diagnose, som indikerer, at der er tale om psykiatrisk tilstand. Der var vi også godt i gang med sådan at læse faglitteratur omkring det her problem, om enkoprese, og vi havde fået fat i nogle internetgrupper omkring det her problem, og diskuteret med forældre sådan andre steder. Og kunne forstå, at der var faktisk rigtig mange steder sådan rundt omkring i verden, altså for eksempel i England og i USA, hvor man gav de her børn noget behandling, der handlede om at se på deres fordøjelsessystem og undersøge dem for, om de havde forstoppelse, og gøre et eller andet ved det her fysiske problem. Vi har ikke præcise tal for det, men et slag på tasken er, at omkring 80-90% af de børn, der har afføringsinkontinens, de har det på baggrund af en forstoppelse. Og det kan være svært at se hos børn, om de har det. Hvis man spørger forældrene, så vil de typisk sige, at mit barn er ikke forstoppet. Og det er fordi, at de tror, at de har afføring hver dag, eller de tror, at man kan ikke være forstoppet, hvis man har afføring hver dag. Og der har været stor diskussion om, hvordan definerer man begrebet forstoppelse hos børn. Man er blevet enige om nu internationalt set, at hvis der er en række kriterier, der er opfyldt, så har man forstoppelse. Og det gælder så om at prøve at undersøge, om barnet opfylder de her kriterier. Og nu vil jeg ikke sidde og nævne dem alle sammen, men jeg kan bare nævne, at det at have uheld med afføring, altså have afføringsinkontinens, det er et af dem, som er vigtigt. Det, at man kan mærke afføring, hvis man føler med en finger op i endetarmen, eller man kan mærke det uden på maven, at der står afføring inde i maven, det er et andet kriterium. Hvis man har ondt, når man kommer af med afføring, så er det også et kriterium. Så det er sådan nogle typiske tegn, der, hvis man har dem, så har man forstoppelse. Og hvis det er det, der er galt, ja, så skal man have behandling for forstoppelse. Og så vil det i mange tilfælde løse problemet. Omkring, når jeg bliver 14, der har mine forældre så åbenbart fået råbt tilpas meget af nogle læger, til at de går med til at give mig en fysisk behandling, hvilket simpelthen er en kraftig udrensning af hele systemet, sådan så at den her forstoppelse den kan blive fjernet. Og det tager så 3 dage, hvor jeg er indlagt på hospitalet, hvor jeg 1 gang om dagen får en udrensning. Og det fjerner simpelthen hele forstoppelsen. Jeg taber mig 8 kilo på processen. Og det er umiddelbart faktisk første gang, som jeg kan huske, hvor jeg sådan virkelig blev hvor jeg havde en større følelse til hele det her på en positiv side. Hvilket var, at jeg blev sådan entusiastisk, jeg blev glad, fordi at nu skete der faktisk noget, og der var udsigt til, at der ændrede sig noget, og
Jeg kan tydeligt huske, at jeg på vej hjem fra hospitalet, vi boede ikke så langt fra hospitalet, så vi gik, og på turen hjem, hvor jeg gik sammen med min mor og far, der kunne jeg for første gang, hvad jeg overhovedet kunne huske, der kunne jeg mærke, at der ligesom skete noget inde i mig. Hvilket betød, at jeg med det samme løb hjem og glad og i godt humør gik på toilettet og var enormt imponeret over mig selv, fordi der faktisk skete noget i at jeg havde haft den her behandling. Det er første gang, jeg nogensinde havde haft at noget som helst af den her behandling har været positiv. At der har faktisk været en effekt af det. Der er meget, der tyder på, at børn, der har afføringsinkontinens og forstoppelse, har et problem med nedsat følesans i deres endetarm. Vi oplever det gang på gang i klinikken, og der er også ny forskning, der støtter, at de har det på den måde. Det har tit været misforstået, sådan at man tror, at børnene ikke gider at lytte til deres tarm og ikke tager sig af det, og negligerer de her tegn på, at de skal afsted, og som derfor bliver betragtet som en doven barn og skal have skæld ud, fordi de pludselig har fået et uheld i bukserne, uden at de har sagt til. Konsekvensen af at lige nøjagtigt have det problem, det er så, at afføringen faktisk har lagt sig i position til gerne at ville ud. Det har det jo sagt, det vil, så det falder ned og ligger lige foran vores lukkemuskel. Vores lukkemuskel, numsehullet, som vi også snakker med børn om, det er faktisk slet ikke lavet til at holde afføringen på den måde. Det er ikke en muskel, der er stærk nok til det. Så det, der sker for vores børn, når de løber og leger og hopper og springer og ører, det er fuldstændig normalt sunde børn, det er, at den lille muskel er nødt til at slappe af en gang imellem. Og når den gør det, så kommer der afføring ud af deres bukser. Mere eller mindre. Og der vil vi have rigtig mange børn, der kommer hjem og siger, fordi de vil have forældre, der har spurgt dem 5 millioner gange, du må da kunne mærke, du skal på toilettet, og de vil sige, det har jeg ikke, jeg kan ikke mærke det. Og det er de fuldstændig ret i, fordi der bliver ikke sendt nogen signaler, når først man er kommet derud. Så har man overhørt det første signal om, at nu skal man af med afføring, nu skal man gå på toilettet og lave pølser. Men lad være med det af den ene eller den anden grund, så er konsekvensen, at man ikke kan styre det. Fordi når man løber og leger og springer og hopper, så vil der komme afføring ud i bukserne, fordi vores lukkemuskel er ikke beregnet til, at der ligger afføring dernede. Endetarmen er et enormt komplekst organ. Det er måske et af de mest sofistikerede organer i kroppen. Det indeholder deres eget nervesystem. Det er opbygget af muskelfiber af forskellige art, og det indeholder både en lukkeanordning og et reservoir, der kan opbevare. Og det indeholder følesans, der kan gøre, at vi andre i hvert fald kan kende forskel på, om det er luft, eller om det er noget flydende, eller om det er noget fast, der er dernede. Så det er enormt komplekst. Også anatomisk er det bygget komplekst op. Så at man forstår ikke helt endnu, hvad det er, hvordan det organ det styrer de funktioner, det skal i detaljer. Men man ved, at der er en lukkeanordning, som både består af noget, man selv har kontrol over, og det vi kalder det autonome nervesystem, det vil sige, det er nervetråde, som kroppens organer selv styrer. Så derfor, og det har man troet, at de her nerver, som kroppen styrer, kan man ikke selv få indflydelse på, men det kan man faktisk ved at træne, og ved at sørge for, at tarmen ikke er udspildet med afføring hele tiden. Så vil de autonome reflekser begynde at virke hensigtsmæssigt igen. Siden Pelle som 14-årig fik løst sin forstoppelse, har han været fri for afføringsinkontinens og er begyndt at kunne leve et normalt liv med venner, studier og arbejde. Familien sidder tilbage med mange spørgsmål om, hvorfor det tog så lang tid, før man fik den rette diagnose og behandling. Altså for os var det jo selvfølgelig paradoksalt, at det her problem, som vi havde sloges med i 10 år, det kunne løses i løbet af nogle ganske få måneder. Ved at han fik en behandling, der gik på de der fysiske symptomer. Jeg er enormt taknemmelig for den kamp, mine forældre har kæmpet med det her. Fordi det har været en kamp op ad bakken med slås med lægerne og råbe af dem, og guderne må vide, hvad man ellers har gjort. Det er enormt svært, når ens læge fortæller en, hvad behandlingsmetoden er. Så jeg modargumenterer ham og prøver at forklare ham, at det ikke er det, man skal gøre, men det er en anden vej, man skal tage, fordi det er trods alt ham, der er den professionelle. Jeg ved, at på et tidspunkt underviste man på diverse skoler i, at inkontinens hos børn var et psykisk problem. Men jeg ved ikke præcist, om det er noget, man doserer stadigvæk. Det håber jeg ikke, man gør. Men det gjorde man
Så derfor har der nok været en vis tendens til, at vi har mødt lærere, pædagoger og andre, som har ment, at det her, eller som har lært, at det her det er psykologisk. Men det ville jo være rart, hvis det indgik i lærer- og pædagoguddannelsen, at det her problem, det er så almindeligt. Der er 1 eller 2 stort set i hver klasse. Og I kommer ud for det, det er ikke noget, som vil være sjældent i karrieren. Og så er det også meget rart at vide, om det sådan det er, og hvordan forholder vi os til det. Altså for mig har det betydet sådan en enorm skepsis over for behandlingsvæsenet i det hele taget. Altså jeg tror aldrig nogensinde, jeg vil komme tilbage til sådan den enfoldige holdning, jeg havde dengang jeg kom med mit barn på 3 år og troede, at når jeg kom og fortalte, hvad problemet var, jamen så var der nogle behandlere, der ville gøre alt, hvad de kunne for at løse det problem. Det synes jeg ikke, det gjorde. Jeg synes, at de forældre, der har et barn med inkontinens, uafhængig af hvilken type det måtte være, at de skal få gjort noget ved det, hvis barnet har en alder, der er tilstrækkelig høj. Og det vil sige, sådan set efter 5-årsalderen, der skal man overveje, om man ikke skal til at få gjort noget ved det. Man skal ikke gå og slå det hen og sige, at det går nok bare over af sig selv. Fordi det kan der være en rigtig stor risiko for, at det ikke gør. Pelles kamp med afføringsinkontinens varede 7 år. En simpel og hurtig henvisning til en børneinkontinensklinik, da han var 5, kunne have betydet, at han var blevet fri for problemerne allerede i 6-7 års alderen. I stedet blev Pelle, som så mange andre børn med inkontinens, ofre for myterne, om at det går nok over af sig selv, og med problemerne skyldes psykiske årsager. Sådanne myter sammen med et ringe kendskab til de gode behandlingsmuligheder, der findes i Danmark, gjorde, at Pelle måtte vente, indtil han var 14 år, før han endelig fik den rette diagnose og behandling. Langt de fleste tilfælde af inkontinens hos børn skyldes håndgribelige fysiske årsager. Derfor bør forældre og læger først efterlyse en fysisk forklaring. Det kan gøres hos egen læge eller via en henvisning til en børneinkontinensklinik. Og er man i tvivl, så kan man henvende sig til Kontinensforeningen og få faglig rådgivning om alle former for inkontinens. Jo hurtigere der handles, jo hurtigere får barnet sin barndom tilbage. Jeg synes, at Pelle er meget præget af, at han har haft et barndom, han har haft. Jeg tror, det er noget, der kommer til at forfølge ham resten af hans liv, at han har haft sådan en barndom. Nu er jeg jo, som sagt, ganske velfungerende, og jeg priser mig egentlig meget heldig for, at det ikke er gået værre. Og som jeg får at vide udefra, så er det næsten lidt mirakuløst, at der ikke er flere sådan eftervirkninger. Og også i det, jeg nu er pædagog og arbejder med børn, så er jeg også lige så stille begyndt at kunne få en indsigt i, hvordan den her slags ting har en effekt på børn. At se effekten på, hvor meget det egentlig kan omvælte et barn, så priser jeg mig enormt lykkelig for, at jeg kom så godt fra det, som jeg gjorde.